Hej, velkommen til. Jeg ved ikke rigtig, hvad der lige skete, fordi at, vi har lige filmet, hvor hun lagde halvdelen af mit ansigt med makeup og uden makeup. Og det er nogen bare blevet slettet på en eller anden måde. Men så har vi resultater, og hun brækkede mig ikke i øjet med min mascara. Det skal du se. Okay, må jeg gerne tage den der ud? Så for den her video ikke bliver for kort. Nu har du lige slukket for strømmen. Ja. Det er dig. Men for den her video ikke bliver for kort, så får hun lov til at åbne sig. Jeg bliver så pænt for ham. Klar til at se mit hår. Au. Au, ja! Hvad er det igen? Det er mit hår. Hvad? Mit hår, så kan du se det. Og hvor gør hun dig? Skal du græde først? Nej. Kan jeg ikke. Lad være med at tage det hele, fordi det er svært at få håret ud. Hvad mener du? Du skal tage en lille tørt ad gangen. Er det mening? Ja, for ellers sidder mit hår fast. Det er lige det. Ej, det var sjovt. Jeg var nødt til at få det klippet af sidste gang jeg prøvede det. Gør det! Ja! Jeg er bange for det her. Jeg kan den. Hvad så med den her? Er det samme? Jeg håber, det ser. Nej, jeg gør det ikke. Hvad kan jeg lave imens? Der er ikke rigtig noget at lave. Fortæl historier om Christoffer. Nej, det gør jeg ikke. Det kan jeg godt lide i det. Ej, kæft! Det er Nej, jeg fortæller om bowlingturen. Igen. Det der bliver at støje med, ikke? Det kan jeg ikke. Det skal jeg heller ikke sige. Fortæl. Nå, okay. I går der var jeg til bowling sammen med noget, der hedder Teenklubben, som der er her i Løsen. Og vi bowlede så i Hedensted, hvor det så var, at efter klokken 9 slukker vi for alt lyset, tænder noget, der hedder en diskokugle. Hvordan kan jeg så spille bowling, når vi skal på alle lyset? Det kommer jeg til. Bare Bare fortsæt. hun er på vej. Au! Nå, men så sørger vi for alt lyset, diskokuglen bliver tændt, lys bliver tændt, sådan noget diskolys, så man stadig kan se, når man bowler. Så vi fortsatte, gider du holde op? Fortsæt! Nå, men så fortsatte vi så, og der var høj musik. Så var der mega fedt og høj musik, og så hyggede vi os om til faren. Det var mega dyrt. En lille sodavand til 20 kroner. Ja. Hvorfor tager jeg ikke noget med selv? Må man ikke det? Nej, Det er mega dyrt. ja, helt vildt. Er det liter? Nej, ikke en liter. Altså en lille sodavand. Liter? Ja, sådan de der små flasker. Gør det? Ja, 20 kroner, det er sgu dyrt. Jeg tror så, det er det. Fortæl Om hvad? om Henrik. Om hvad? Henrik. Ja, Han er en sjov. hvorfor fanden skulle de vide det? Det er fordi, du har ikke fortalt, du har ikke noget om det. Ja, altså. Så fortæller du noget. Jeg kan fortælle, hvad der er sådan sket på det seneste. Jeg har haft emneuge om førstehjælp. Det er kedeligt. Ja. Og så har i de to, altså mandag og tirsdag, der havde vi om førstehjælp. Onsdag skulle jeg på Industrimuseum i Horsens. Sammen med nogen fra klassen af. Du glemte mig. Jeg sagde nogen fra klassen af. Ja, du siger Og så nogen fra de andre klasser, vi er 3 klasser. Hvor er det så? Du mennesker.
Fronte betyder fronte et navn. Så Rainbow. Fortæl mig godt. Jeg kan ikke huske, hvad jeg kom til. Kom til at... Nå, jo, ja. Og det var rigtig hyggeligt. Ja. Mega sjovt. Så var det ikke noget jo, onsdag der var vi i stedet med Industrimuseum. Torsdag der var vi på der var vi på skolen og havde noget om Det der smart. ikke, hvad hedder det egentlig rigtigt? Ja, hvad er det? Nej, ikke det hedder fanden var det? Jeg kan ikke huske det. Nej, hvad var det hed? Hygiejne, det var det hed. Vi havde en hygiejne, så havde vi sådan noget med svampe at gøre. Ja, ulækkert. Har du Og så om fredagen, der var jeg så til noget, der hed Grusgraven, og det var sjovt, synes jeg. Det var okay sjovt. Jeg synes, det var sjovt at hoppe ned. Altså, man hopper ned, og så løber ned, ikke? Jeg synes, okay, at det er grønne krop. Ja, det gør hun. Så er der alle dem, hun kan få lov til at gøre. Hvordan gør jeg? Altså, hun er så sjov skyld. Ja, hvordan? Men gå ind i dig. Ja, gå ind i mig, og så skubbe lige til. Ej, vil du stå i vejen? Alle synes jeg var. Fordi jeg sagde bare, det var en sjov ting. Jeg sagde bare, jeg spørger dig, hvad det betyder. Ja, det var så irriterende, det der. Og ret ikke Jo, så har vi bare haft emneuge om det der. Og så har vi... Hvad har vi lavet med? Jeg kan fortælle om turen til Industrimuseum. Ja, det var sådan, jeg synes det var sjovt. Eller hvordan det foregik. Vi startede med at være på skolen, hvor vi snakkede om et eller andet. Ja, noget som jeg synes der var kedeligt, så jeg ignorerede det. Jeg håber ikke Henning kan tage med. Men så skulle vi så afsted med en bus. Og efter vi så kom, så skulle vi gå lidt over til noget, der hedder Rådhuset, eller hvor det gamle Rådhus har været i Horsens. Og så om dagen, så skulle vi have madpakke, og så fik vi lov til at gå ind i bytog, og man føler sig fattig uden penge. Men så har selvfølgelig så giver Henning os lige pause, der hvor butikkerne ikke har åbent. Så kommer vi tilbage, der hedder Lisa og jeg, så går vi tilbage, eller ud fra bytog. Så ser vi vores lærer Henning med en kage og kop kaffe og en rundstykke. Og det er så ondt. Og så snakkede vi om det nye Vi Unge blad, der var udkommet. Men så efter 2 dage, så får jeg det, fordi jeg har været bilkendt. Så får jeg det der Vi Unge. Så køber vi så det der abonnement med, at man får nogle blade. Og så når næste gang jeg får et blad, så får jeg Sims 4. Og jeg havde lige set i Bilka, at Sims 4 kostede 399. Så billigt? Ja. Og så køber jeg abonnement, som der koster 399, og så får jeg blade, de der blade, De Unge, og så får jeg Sims 4 med. Så ja, det er fantastisk. Det er meget fedt. Det kan jeg få lov til at spille Sims 4. Glæder mig i det. Du smadrer bare alle de computer. Er det ikke 4, 3, du har? Ja, 3, hun har allerede smadret 3 computer.
hun passer ikke ordentligt på sin ting. Og telefon. Nå, men så kom vi så opad, og så skulle vi ind i nogle forskellige steder. Så kom vi hen til de der gynger der i Horsens. Og det er sjovt, alle folk, de kigger jo bare, fordi vi er 7. klasser, og vi gynger jo bare på de der gynger. Det var rigtig, rigtig, rigtig sjovt. Og så fortsatte vi bare hen til Industrimuseum, fordi det var ved at åbne. Der var 2 timer eller 1 time tilbage, til de åbnede. Ja, 1 time. Og så Henning, han var så tæt på at lave den der, min hat, min stok, min paraply, og frem og tilbage til siden, og så videre. Det er rigtig sjovt. Og det var han så tæt på at lave, men Det gad bare ikke. nej, vi gad bare ikke ind i Horsens. Det er så pinligt. Nej, jeg synes det er dejligt. Altså, Okay, færdig. du yder dig selv, din kid. Er du færdig? Ikke færdig nu. Så det kunne have det næsten. Jeg kan godt lide håret, men jeg kan bare ikke lide det. Nina er stadigvæk i high blood. Du sørger min følelser. Hvad siger jeg? Jo. Så var vi på Industrimuseum, det var rigtig sjovt, hvor vi snakkede med sådan telefoner. Og der blev jeg så i lang tid sammen med nogle drenge. Og så sagde de, at jeg skulle gå ind til sådan noget skomærende, hvor der også var sådan en telefon. Så gik jeg derind, så tog jeg røret, og jeg synes stadigvæk, at jeg kan forstå sådan en gammel telefon, og jeg var bange for, at de overhovedet ikke svarer. Ja, så... Og så gik Christoffer og jeg så en tid sammen inde på Industrimuseum. Og så gik vi så ned til sådan et sted, hvor var en træsko-sted, et eller andet. Og der var det så, at vi tog alle de der gratis ting, der var. Vi samler bare på alle mulige gratis ting. Sådan nogle sjove kort. Der var det der! Jeg kan gøre her, så du drejer lidt. Og du rammer lige min. Du rammer mit øre! Du rammer lige min, det der. Ja, selv videre. Jo, så tog vi de her gratis ting. Færdig! Så tog vi de her gratis ting, og så gik vi bare videre. Færdig. Er du færdig nu? Ja, er det klart? Jo. Og der er ikke helt færdig, fordi vi tager ham. Jeg kan bedre lide den her side. Ja, det var det. Jeg skriver også ikke, hvad det er. Men var det for alt den her gang? Okay. Men det var bare alt for den her gang, så jeg skal nok komme med flere underlige historier, der siger. Og sjovt. Jeg var lige ansigt. Nå, men vi ses. Hej.